Yes, god søndag. Jeg har lige lavet en bare lang video på engelsk. Jeg snakker om, at jeg kunne tænke mig at bruge sådan en dampmaskine til at oplade powerbank og mobiltelefon. Fordi på sådan en dampmaskine, man kan sætte sådan en dynamo. En lille dynamo, som laver strøm. Altså jeg er godt klar over, at sådan en lille dampmaskine kan selvfølgelig ikke lave strøm nok til en støvsuger eller en køleskab eller sådan noget. Eller måske en computer og sådan noget. Men jeg tænkte på at lave strøm nok til at oplade en powerbank. Jeg har lige pillet dem op af min taske og sådan noget, jeg har lavet video. De har så ligget dernede et år og sådan noget. Jeg har nogle to små gamle, det er sådan billige powerbank. Jeg skal have købt nogle nye nogle. Så ikke for at pille det hele op igen, men jeg skal bruge dem på mit video her. Også et par videoer, der lige skal åbne, så jeg skal blive tørst igen. Jeg har nogle powerbank batterier så i min rygsæk, der er sådan pludselig strander et eller andet sted og skal have noget strøm på min mobiltelefon eller kamera, så har jeg det i min taske. Jeg kan også oplade det her. Så lad os prøve at forklare det igen. Det er sådan en, hobby dampmaskine her. Skal lige have en af de der væk her. Der er for mange, havde to af dem i tasken, men det er simpelthen så dårligt at cykle med. Så må jeg lige ligge, det skal ikke ligge ned, det ligger så ud i mit skab. Det ligger et helt andet sted her. Så jeg kan også ordne det senere. Nej, jeg prøver at vise, jeg har sådan nogle omformer her. Så er nogle omformer, der kan lave den kan lave vers fra 6, du kan putte 6 volt til 24 volt, så er altså output til et USB, 5 volts USB, så du kan putte hvad som helst ind her mellem 6 og 24 volt, kan du putte ind. Og så laver den 5, det kan man fx få en dynamo, på en dampmaskine, så omformer den, for det er også en omformer, det er bare sådan anderledes, ikke? Så I ved godt, hvordan en powerbank ser ud og sådan noget. Det er bare lige for at forklare. Nej, så har man sådan en dampmaskine. Det er sådan en Vilesco D21. Det er den kant, men der kan man putte, mens den kører, kan man putte mere vand på. Det kan man så ikke på mange af dem. Så jeg tror, de har snydt lidt der. De bruger ikke det, ikke. De bruger trykluft. Jamen, der kan man putte sådan en, der hvor den her kører rundt, så putter man sådan en rem, og så putter man sådan en dynamo på. Og jeg tror, man kan putte noget mere vand på den her på en eller anden måde, mens den kører. Det siger, så kan den altså køre flere timer, og så kan man lige trække det til en skuffe ud, så putter man nogle flere sprittabletter. Så med de der sprittabletter, de er mega dyre, sådan noget, så man skal lave noget, som man kan opvarme med petroleum. Petroleum tror jeg, det er det mest sikre. Almindelig sådan noget lampeolie her, man bruger til olielamper, almindelig petroleum her. Fordi det kan jo heller ikke brænde som sprit, det er jo mega brandfarligt det her. Det her, det eksploderer, antænder jo bare ved mindste gnist og sådan noget. Så det kunne også være gas eller noget, hvad for noget andet, nogle af de der mega dyre sprittabletter. Det man kan også godt få det til dem, i hvert fald på gas har jeg set. Det er ikke sikkert, at det skal være den der dampmaskine, men det var billigere, man for eksempel var i et telt i en vildmark, jamen så havde man noget lampeolie. Og så har man sådan en lille dampmaskine med. Sådan en lille dampmaskine med i rygsækken og sådan, når man skal bruge noget strøm. Så har jeg det selvfølgelig godt, der er man, det er nok lidt nemmere med solcellepaneler og sådan noget. Men solcellepaneler, de oplader altså ikke strøm om natten jo, og heller ikke når der er meget overskyd og sådan noget. Så er det også for sjov skyld, jeg gør det, så det kan være sjovere at oplade strøm med en lille dampmaskine end en solcellepanel. Du kan heller ikke oplade strøm, når du er inde for en lejlighed om natten og sådan noget. Du kan ikke noget strøm. Der er ikke noget sol i en lejlighed. Om natten i hvert fald. Det er heller ikke, tror jeg, du kunne her nu. Det er sådan almindelig, altså du har sådan en dampmaskine, og så sådan en dynamo. Og så trækker du strøm fra en dynamo til en omformer.
hvor du kan oplade en powerbank. Så nu er det bare sådan en billig powerbank, jeg har. Jeg skal købe nogle bedre nogle, jeg får nogle i 20.000 mAh. Så hvis man først har noget strøm på en powerbank, jamen, så kan man så oplade alt muligt. Jeg har lige siddet og pakket dem sammen igen. Nå, det gør også, at man kan bruge de der dronebatterier også til at oplade mobiltelefoner. Man putter dem bare til her for eksempel. Det er så dampmaskinen og så sådan en dynamo, og så putter man en, laver man en ledning til sådan en omformer. Så hvis man skulle så oplade den her powerbank, så putter man den bare her den ene ud i USB-kilden og så ind i powerbanken her. Så oplader man powerbanken på den måde via en, den der dynamoen på en, en dampmaskine jo. Så når man så har et powerbank, jamen, så er der alt muligt. Man kan få alt muligt LED-lys. Det bruger altså næsten ikke noget strøm. Man kan få sådan nogle LED-lamper, man kan både oplade mobile, men man kan også få lys. Altså sådan en her nok. Sådan en her kan brænde mega mange timer på, så det bruger næsten ikke noget lys. Man kan få sådan nogle forskellige lamper og sådan noget. Jeg har sådan nogle LED-lamper også et eller andet sted. Så der kan man så trække strøm på sådan et powerbank her. Så det er nok til, hvis man sidder i et telt, at man lige kan, man kan kigge ind. Altså det, jeg tror nærmest, den kan brænde. Den kan tænde flere dage, sådan en her. Den bruger næsten ikke nogen strøm. Ja, den er lidt old gammel. Jeg har sådan en gammel powerbank også. Men den er god nok i nødstilfælde. Jeg ved ikke, om man kan tænde den. Jeg tror, man tænder den her. Den er god nok i nødstilfælde. Jeg har ikke andet det her. Så jeg kan lige oplade min mobil. Så derfor har jeg det i min rygsæk. Så jeg skal købe nogle bedre powerbank. Men nu har jeg så brugt 2.500 nu. Så det har jeg i min rygsæk, så jeg både kan oplade min mobil, plus jeg kan også oplade powerbank, hvis jeg nu strander et eller andet sted. Det er bare 10.000, skal en bedre end, skal en på 20.000 mAh eller større, så skal jeg noget strøm også til min mobil og kamera og muligt. Så man kan også bruge sådan nogle powerbanks, hvor der er en lille smule. Man kan bruge sådan nogle solcellepaneler, man lige sådan folder ud. Man kan sætte til en powerbank. Man kan også købe sådan noget der, men det er bare et par 1.000 kroner. Jeg har ikke fået gjort det nu, fordi min økonomi er jo sådan helt i kaos. Så lad os putte det her ned igen i min rygsæk. Nej, det er sådan set min idé, at med den dampmaskine og så en dynamo, og så noget omformer sådan, at den dynamo kan lave 5 volt til USB-stik. Hvis man har det, så kan man oplade powerbank og mobiltelefon. Det er så nemmere, at den bare starter med at oplade en powerbank. At man ikke putter en mobiltelefon til, fordi man nogle gange, man skal også stoppe den der, når man skal have vand på den dampmaskine, skal man også stoppe den, eller man glemmer at fylde vand og sådan. Så det er nemmere, at man bare oplader en powerbank, og så må man oplade en mobil videre. Så en powerbank, det vil jeg godt have liggende i min rygsæk her, for det mindste jeg har noget strøm. Hvis jeg strander eller mister adgang til min bolig eller så. Så jeg har strøm til min mobiltelefon og kamera og så. Så jeg skal også have sådan en lille tynd laptop på et tidspunkt, når jeg skal ud og rejse rundt og sådan. Så bare en pose. Så men det koster altså lige snart de lidt større, de der dampmaskiner, så koster de altså på 1.000 kroner brugt. Men at den her, som jeg ikke har endnu, det er en Valesco B21, for den kan man fylde vand på, mens den kører. Det er en butik, der hedder Ministream. Så det er bare sådan en lille hobby en her. Jeg har været ved at kigge på dem i går, men det var så...
fordi det blev for sent og sådan noget. Se, der er en, der har noget eller andet strøm på. Jeg skal lige have det der. Det er noget helt andet noget, det her. Jamen, jeg kan ikke spille. Den skal nu så afspille de der åndssvage reklamer der. Det er også en forkert video. Nej, det er en anden en, jeg så. Det er sådan en, der hedder T125. Den er helt andet. Sådan en ligesom gasturbine-agtigt. Så den er sådan helt anderledes. Det er sådan en gasturbine. Han bruger, du ser, han har sådan en gasbrænder. Så den er sådan helt anderledes. Der er også en dynamo på den der. Den her en T25, så der er sådan mange forskellige. Så der er sådan en... Man kan se, han har en anden brænder. Han bruger ikke sprit, han bruger sådan en gasbrænder inden for at varme det der vand op. Jeg kender ikke den der model. Jeg tror, det er sådan en, du kan fylde vand på også. Den er T125. Så... Men det, jeg har ikke penge, jeg kan ikke bare købe alt muligt og forskelligt. Nå, jeg har også set, The Man, han har lavet sådan en her. Okay, Rob, I got it. Han har lavet sådan en dampmaskine her, til at oplade et bilbatteri. Se, det er altså stor vandkæde, når sådan lavet sådan en dampmaskine, der oplader sådan en rigtigt bilbatteri. Men det kan man også lige have en rygsæk, jo. Så. Se, det er sådan noget, jeg ligger og kigger på nu. Så, men altså, jeg har ikke nogen, jeg har ikke nogen dynamo nu. Og man kan få sådan en hobby dynamo til cirka 500 til den der dampmaskine, mærke. Jeg kan prøve at få fat i sådan en der. Så, men det skal nok være en større dynamo. Så skal have en lidt større dampmaskine, som kan trække lidt mere end lidt større dynamo. Det koster større dampmaskine, koster så også flere penge og sådan. Så men i hvert fald den der D21, kunne prøve at få fat på sådan en, den er også pæn og sådan noget, fordi så der kan hun muligvis trække en lidt større dynamo. Så du skal bare kunne lave 5 volt, jo. Og så oplade et powerbank, og så skal man ikke bruge de der sprittabletter, der koster 5.000 kroner at oplade sådan et. Så men hvis man sidder i et telt ude i vildmarken, så er det også lige meget, hvor meget det koster. De der sprit. Man kan også bare bruge de der sprittabletter, man prøver at få en brænder og sådan. Så jeg vil lige starte med at uploade det her nu her, så man skal prøve at få fat på sådan en en D21. Næh, der var noget andet den her. Jeg vil vise det, sådan en dynamo her. For eksempel her, hans damme, de bruger og snyder lidt, de putter trykluft. Jeg tror det her, det er sådan et dynamo, som trækker den til lidt større ud og sådan noget. Men hvor køber man lige dem hen? Hvor køber man sådan en dynamo? Nej, den her, det er den dynamo, som laver strøm. Der, sådan en der dynamo skal have sat til en dampmaskine. Og så det strøm skal så omformes til... Det er et spørgsmål om sådan en her kan trække sådan en dynamo her. Om den er stor nok til at trække sådan en der. Og det er det der Vildesco her. Det er den der fabrik. Og det er den der D21. Der er også en stor model, der hedder D, der er den her D, den koster altså bare 10.000 kroner brugt. Ej, der er sådan en, der hedder D32. Så der er også sådan en de lader sådan helt værk. Det er D24, det er sådan noget, jeg lægger klog på. Du skal lige have alt det der åndssvage reklamer. Afspiller reklamer hele tiden, ja. Så kan ikke rigtig gøre noget der.
Jeg vil ikke optage det, fordi der er jo copyright på alting. Så nogle gange skal man vente to gange. Nej, der er sådan en her. Den har lavet, så det er sådan en D24. Den koster omkring 2.500. Den har en halv liter, men den kan man vist ikke fylde vand på, mens den kører. Men det kan også være lige meget, måske. Så det er sådan en D21, nej D24 fra 1960'erne. De bliver lavet stadigvæk, de her. Så fylder man olie på rundt omkring. Starter en dampmaskine, du ser, så trækker den en dynamo. Det gør den ikke lige der, men så kunne man putte en dynamo på. Og så har den lavet sådan et helt værksted. Så den kan jeg også lægge og lige klo på. Kan lige subscribe ham. Så den hedder Steam Dream. Så der er sådan en masse, men meget af det på tysk, fordi det er åbenbart de der dampmaskiner, de er meget populære i Tyskland, så meget af det er på tysk, så de mange tyskere er så dårlige til engelsk. Jeg har også nogle videoer, der skal op nu, men lad os bare stoppe videoen, den er allerede for langt.